stop now, didn't I? Oh. Hello! Goddag. Nu står vi her på den smukke regnfulde tirsdag. Yep. Og ja, altså som I kan se, så er jeg lige her foran Telegraph-hallen, som er to my knowledge, Langelands eneste, bedsteste, i hvert fald fordi det er den eneste, jeg har været til, tobakshandel. Ligesom de gode gamle dage i København, yep. hvor du rent faktisk kunne gå ind og få den type tobak, du har lyst til at ryge. Eller de smøger, cigaretter, du har lyst til at ryge, ikke? Fordi altså, når man er over 18, så bestemmer man selv. Og grunden til, at vi står med den her lige nu. Hvorfor er det, Silas, at vi står med den her lige nu? Ja, det er sgu et godt spørgsmål. Det tror jeg, du er bedre til at svare på, end jeg er. Silas er min midlertidige kameramand, gode ven, slags dygtige musikere. Og jeg har lige brug for, at du fokuserer på mine fødder, mine flotte tæer, ikke? Aha. Fordi vi skal lige lave en lille dans, og så skal vi vise, hvad vi kan her i Rødkøbing. Aha. Vi kan skyde ting ud, som vi ikke har behov for, fordi... jamen altså, lad mig være helt ærlig. Hvorfor bruge penge på... der ligner ost? Men i virkeligheden bare er alt muligt sjejt, som man egentlig ikke har lyst til at spise, når vi er lige nede ad vejen. Lige dernede har Langelands, måske Danmarks bedste, lækreste ostebutik, hvor hun endda har rigtig ægte engelsk cheddar. Så ja, det er der, vi er på vej til. Det her var Anastasia, Jasmita, Nyvang Stjerne. Og jeg vil bare lige... Oh my god, Silas. Jeg vil blot lige sige goddag. Fordi det er jo lige så lørdag. Vi fejrer her i morgen. Eller fejrer, det er måske det forkerte ord at bruge til det. Fordi selvfølgelig er cancer ikke noget, vi fejrer. Men, vi støtter brysterne. Fordi det gør man da. Og man går ikke med BH, når man støtter brysterne. Eller når man er 24 år og er fri kvinde, ikke? Og jeg var så heldig at donere et kunstværk til i morgen. Undskyld mig, jeg rører for meget nikotin. Kan du lige gå lidt længere væk? Tak. Jeg ved godt, hvordan mit ansigt ser ud, tak. Wow, hej. Yes. Så det jeg prøver at sige, det er, at hvis du, eller dine venner, eller din smukke, dejlige familie, eller nogen andre du kender, tilfældigvis er i Rødkøbing eller i nærheden i morgen, så er der jo udtrækning, og du kan, så vidt jeg ved, stadigvæk købe lodder på en masse spændende præmier, hvis jeg lige må prøve at låne den der. Fordi at her i smukke, dejlige Rødkøbing, hvor at vi har smukke, dejlige heste, der går vildt i naturen, lige dernede, og så har en masse spændende kunst alle vejen, så har vi jo også selvfølgelig rigtig god live musik i dag, som I kan høre. Og i morgen, så er der så lodtrækning om alle disse smukke præmier. Se lige den vidunderlige kunst fra Henriette Lorentz. Jeg tror det er sådan man udtaler hendes efternavn. Og jeg fik fornøjelsen af æren af at donere et af mine egne værker til det her også. Og nej, I kan ikke se hende, fordi hun er lidt stor, så hun står et andet sted. Men jeg har selvfølgelig nogle billeder, og dem der har lyst og mulighed er jo velkommen til at komme ned i morgen og se for jer selv. Jeg håber på, at I får en vidunderlig weekend og nyder den smukke regn og den dejlige, hyggelige, varme efterår. Det dejlige, hyggelige, varme efterår, vi er ved at få os lige nu og her. Så glædelig Halloween og glædelig jul, når vi når så langt. Håber jeg har det godt. Hej herfra.